Hej sammen, og velkommen til den her video. I dag skal jeg bygge spøgelseskagehus. Så se med på den her video. Du kan som altid finde dit helt eget Sanneville Family Merch samt links til videohilsner og LED-lys øverst i videobeskrivelsen. Her finder du også den hemmelige rabatkode til gratis fragt. Hvis du er ny på kanalen, så håber vi også, at du vil abonnere. Det er gratis, og det hjælper os rigtig meget. Jeg håber altså, der er pynt med, Sofia. Ej, hvor tror du ikke, det smager sådan noget Oreo? Okay. Måske. Fordi det er jo mørkt. Jeg er meget spændt. Jeg har ikke set et Halloween-hus. Heller ikke mig, vi er heller ikke på. Prøv at se, det er sådan noget mørkt. Wow. Der var slet ikke noget pynt med, Sofia. Nej. Ej, så håber jeg, så jeg kan finde noget, så du kan pynte det lidt med. Nej, det er bare sådan noget kagedej, hvor det er bare for det farve. Vent lige. Så på. Ja, det er bare sådan noget kagedej, ligesom når man laver julehus. Nu skal jeg passe på ikke at knække det, fordi det gjorde sidste gang. Ja. Ej, eller så er det ikke engang lige. Nå. Ej, det er ej, jeg håber altså virkelig går godt. Det har ikke altid gået godt med vores honningkagehus. Og det er den her heller ikke jo. Ej, ingen af de her stykker lige. Jeg håber, det lykkes, Sofia. Kan du huske engang med vores honningkagehus? Mit slukker med at knække. Ja. Hver gang vi skulle sætte. Ej, det dufter vildt godt. Ja, det er ligesom et kagehus. Ej, det dufter virkelig af jul og honningkage. Det er jo sådan noget honningkage. Jeg har lyst til at altså ikke knække det. Jeg vil lyst til at gufte det hele. Nej. Men jeg prøver lige at finde noget pynt, så du kan pynte det. Ej, mor, du skal ikke spise det. Ej, det dufter godt. Jeg kunne lige prøve at finde noget pynt, Sofia. Ikke? Jamen, så kan du prøve at samle huset imens. Sofia, prøver lige at give dem noget lim. Så håber jeg, så lykkes du. Må sige, hvis jeg skal holde, Sofia. Det holder nok ikke, fordi det er skævt, jo. Nå, gode tanker. Men vi har også fundet det her candyfloss. Wow, hvor spooky! Og det skal Sofia også bruge til sit hus. Men det ser det meget godt. Det ser da meget godt ud. Jeg skal altså lige prøve at åbne det og smage, om det også smager sådan lidt lakridsagtigt. Nu må du altså ikke spise det hele. Nej, nej. Det, det der var til taste-testen, så ikke spise det hele. Nej, det gør jeg heller ikke. Hvordan kan jeg stole på det? Det kan, du kan altid stole på din mor. Ej, du er da rigtig god til det der Halloween-hus. Nej. Jeg kan da huske, dengang vi lavede honningkagehus, det gik altså ikke så godt. Ja, for mig. Måske var det, fordi vi ikke har købt den der sliklim til. Nej, det er det samme. Det dufter af sådan noget agtig citron. Så jeg tror også bare, det er altid sværere, når vi når til taget. Nu kan jeg til at stille. Må. Jeg lader det tørre lidt. Åh nej, nu kommer. Skal vi ikke lige med smage på det her, Sofia? Jo, ej, må smage. Ja. Vi venter lige lidt med taget. Ej, den er ved at gå lidt op der. Kan du give den lidt mere lim, eller? Skal vi bare lade lige håbe? Så bare lige håbe. Okay, vi smager lige det der. Åh, det dufter mærkeligt. Er det sådan lidt lakrids? Det dufter lidt lakrids. Det dufter af lakrids. Mm-hmm. Ja, det smager ikke af lakrids. Jo, en lille smule. Jeg glæder mig da lige til at smage. Det er jo fredag i dag. Ej, det smager dejligt af sukker. Ja, det er det rene sukker. Nå, ikke spise det hele, jeg skal gemme til min. Jeg spiser ikke mere. Jeg er ikke godt af det. Jeg gemmer appetitten til i aften. Vi skal have steak, Sofia. Ej, steak? Ja, min far er ude og købe steak. Ej, jeg er lidt bange. Broccoli og pomfritter og bearnaisesauce. Ej, jeg håber som med taget. Jeg kan slet ikke klappe det tag. Jeg også bare ja, driller lidt. Jeg håber, det lykkes dig, Sofia. Jeg håber, jeg æder mig også. Men det er der noget, jeg kan gøre? Er du klar, nu giver slip? Ja. Ej, Sofie. Ej, det ser sgu da godt ud. Jamen, du det mangler... Det kan jo sammen en gang. Ej, prøv at stille og rulle af vand. Det her, så skal du bare putte det på den anden side. Ej, måske okay, var det... Okay, det hænger overhovedet ikke fast. Det ej, nej. Men så længe det holder... Man spiser det, det vil. Ja. Åh, jeg er så spændt, om det holder, Sofie. Man kan bare se, det helt skævt hernede. Men det er også lidt sådan, når de ikke laver det sådan lige. Ja. Fordi så kommer det til at se sådan her. Og så kan det ikke holde. Nej. Men det er lige meget. Det holder alligevel det her. Og som sagt, så købte vi det her spøgelseshus i... 10'eren. 10'eren. Og det er altså ikke reklame eller noget. Det er bare, hvis andre har lyst til at prøve at lave sådan et spøgelseshus. Jeg har ikke set det før, man kan købe sådan et spøgelseshus. Jeg har kun set honning. Vi har ikke prøvet det før. Nej. Det er jo bare honningkagehus. Ja. I Halloween-agtigt. Som Sofia siger, vi kun laver honningkagehus om julen, og det har ikke altid gået godt. Ej. Der har taget bare virkelig glæde ned hver gang. Jamen det her, det Sofia, hvad er det der? Nå, det er skorstenen. Nå, det må du også ikke spise.
Nej, jeg spiser da ikke din skorsten. Nej, men det gjorde du sidste gang, da vi prøvede at lave et jule. Gjorde jeg virkelig? Ja, der tog du bare min skorsten. Nej, det kan jeg så ikke huske. Nej, det er da klart, fordi du har nemlig... Jeg har fortrængt det, eller hvad? Og Sofia har nu... Kommer det spændende øjeblik. Åh, jeg tør næsten ikke kigge, hvis det vælter. Kom så, kom så. Fuck. Jeg prøver lige. Må du mærke til billedet? Mor, nej, jeg putter sgu da lim på. Nu kan jeg se, hvor det skal være. Okay. Prøv at se, det, lim var kun der på den ene side. Ah. Okay. Jeg tror også, det er fordi, det er lidt skævt i det. Ja. Det må holde så godt, det kan holde. Det skal alligevel spises i aften, jo. Så prøv lige at dreje det. Ja, det må bare holde. Det bliver sjovt med det her edderkopspænd, hvor det skal være. Det skal være på skorstenen, som røg. Nå ja. Jeg holder lige her. Jeg er bange. Oh shit, undskyld. Ja. Jeg rykker den her. Kom så. Holder du? Ja. Kan I slippe? Yeah! Hvad er det, som har på skorstenen på? Oh my god. Det er tag. Det. Det er ikke nemt, Sofia. Ved du hvad, jeg prøver lige at putte her på. Ja. Og den der lim, det var også en, vi købte. Ja, det var lidt ærgerligt. Altså, det hørte ikke sammen. Det er en sliklim, for det skal jo kunne spises, selvfølgelig. Ved du hvad, jeg putter sgu lige noget lim på heroppe. Ja. Jeg tror ikke, der er nok til Malle. Altså, der er stadig okay. Jeg tror, brugte vi flodmelis, det er derfor, det er koldt sidste gang. Men der prøvede vi også at lave den lidt tyk. Og nu har vi altså købt en sliklim til, så nu burde det altså holde. Prøv at lade være med at holde. Det dufter godt. Nej, herovre mand. Det dufter rigtig godt, Sofia. Nå, jeg tror jeg lige, jeg forlader Sofia lidt. Og så ser vi til Sofia om lidt igen, hvordan det går. Styrte det sammen igen, Sofia? Mhm. Ej, hvor er det dog irriterende. Du må være tålmodig og prøve igen, skatte. Ja, siger ingenting. Jeg håber det bedste. Vælter den derovre? Jeg ved det ikke. Oh my god. Nej, sådan er allerede ved at vælte her. Det er så bare ikke nemt med sådan et hus. Oh my god, den er ved at vælte herovre, det gør ikke. Nej. Er den ved at vælte? Altså, nu rykker den så ikke. Kan man ikke hælde en masse lim herop? Jo. For ligesom at holde på det. Nej, men jeg tror ikke, det hjælper på det op. Prøv at se, hvor skævt det er jo. Ja, men det holder dig, Sofia. Ja. Okay, så jeg mangler stadig lige... Og skorstenen. Ej, hvordan skal jeg kunne samle den sammen sådan her? Kan du ikke samle den, inden du sætter den oven på huset? Mener sådan, jo. Ja. Vil det ikke være nemmere bare at samle den sådan her først? Prøv. Ja. Jeg siger ingenting. Jeg skal ikke sige noget. Jeg har lavet huset lidt... Prøv du bare, jeg skal ingenting sige med. Du må sige, hvis jeg skal holde for dig. Jeg vil helst ikke have skyld for det, vælter. Nå, nej, du skal ikke røde det. Det er fordi, den er ved at glide ned. Hvis jeg rykker, rykker det hele. Håber du klarer det, skat? Kunne man ikke bare give den en masse lim midt på, og så putte noget edderkopspænd ud over? Kunne det ikke være sjovt? Nu kan jeg gøre det bedre. Jeg tror... Må hvis jeg bruger skorstenen? Prøv at se, den passer jo ikke engang. Nej, så spiser vi skorstenen. Tak. Nej, vent lige. Det ville også bare være ret fint, for så kan vi putte det der på. Men, det... men jeg synes bare, du skal give den en masse lim. Prøv at holde på taget, og så smide noget edderkopspænd på. Ja, okay, det lykkes ikke. Kom, lad os spise det. Vi spiser det. Hvordan smager den? Godt. Godt, Sofia. Godt, du bevarer det gode humør. Det er ikke altid, at pigerne har lige godt humør, når de samler ligesom sådan nogle honningkagehus. Godt. Så putter vi edderkopspænd på. Ja. Hvor sjovt. Godt med. Lige. Og så edderkopspænd. Det er jo et Halloweenhus. Okay. Det skal være uhyggeligt, Sofia.
Nej, det er så væltet det hele. Åh, nej. Puh. Så skal du prøve at lave... Nej, det er der jeg har med i dig. Værsgo. Sådan lidt uhyggeligt. Edderkopspind. Du kan godt prøve at hive lidt ud i det der candyfloss, så det bliver lidt edderkopspindagtigt. Kan man ikke det? Nej, men det klister sammen. Og... Ja. Men måske kan du få til at holde på taget, hvis du selv lægger noget sådan midt på. Så det holder lidt på taget, det håber jeg faktisk. Og alt det, vi bruger til huset, det er jo spiseligt. Så jeg glæder mig til at spise huset i aften, Sofia. Og i aften? Ja. Skal det stå der længere tid? Ja. Nå. Ja, det skal pynte. Så må jeg jo drømme om det. Sofia. Men det er godt nok blevet flot. Jeg er glad for, at det holder, Sofia. Det håber jeg da indtil videre. Ved du hvad, du kunne? Du kunne lime sådan noget pynt på her på bagsiden. Tror du, det her kan holde mig? Nej. Jeg tvivler, men jeg er også godt tilfreds med resultatet. Jeg kan lave mønt, så bliver jeg sikkert lidt meget værd. Jeg synes faktisk, det blev ret godt, Sofia. Nå, må jeg ikke færdig? Nej. Jeg synes faktisk, det blev ret det godt. Kort. Jeg skal også lige sige til andre, at hvis I kan se videoerne på hyggehjørnet, så laver en video i dag, hvor jeg siger tusind tak for 16.000 abonnenter på YouTube, Sanne Ville Family, Sannes hyggehjørne. Og vi finder en vinder i aften, som kan komme ud og spise sammen med os, hvor vi laver en video. Så I skal bare skrive deltager inde på videoen inde på hyggehjørnet, så er I med i konkurrencen om at komme ud og spise med mig og Thomas Amalie og Sofia. Ja. Nå, Sofia, hvordan går det? Er du ved at spise helt sliktuben? Ej, det er da blevet meget fint, Sofia. Mm. Du putter lige noget forskelligt pynt på huset. Hold op. Sprød lige det her ud. Det er et rigtig spukket hus. Oh. Det bliver lidt svinet. Ja, ja. Skulle det være det vigtigste af huset holder? Jeg synes faktisk, det blev rigtig fint Halloween-hus. Hvor mange det var synes det? Jeg. Er vi så færdige? Det tror jeg. Mm. Jeg tror altså godt, du kunne klistre den der på med øjnene på bagsiden af huset her. Okay, jeg kan kigge. Nå, ja. Jeg har også lige puttet et kors på her. Ja, ja. Halloween-hus. Du ved, her på bagsiden kunne man godt lige sætte... Åh ja, du har sat et kors med edderkopsspind. Sådan nogle her. Ja. Der. Bare en sort en med øjne. Det kunne være meget flot på bagsiden, ikke? Eller hvad med sådan en her? Prøv du at sætte den på. Jeg håber ikke, det støtter sig. Godt. Må vi se. Spooky house. Nu tør jeg altså ikke gøre mere ved det. Nej, jamen tak fordi I så med på den her video. Håber vi kunne inspirere jer. Ha' en rigtig dejlig fredag aften. Og så laver vi en video senere, hvor vi skal vise noget taste test med Halloween slik. Det kan også godt være, at det først bliver i morgen, det skal jeg ikke kunne sige. Hej hej, god aften.